Vielleicht eine andere bin. Oh jo. Nein, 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 nein. Waaah! Maar we gaan slow, maar schrijf! Ain't no big thing, just show her a little swing. Fucking spit aan je, ik ben fucking meen, man. Die kan ik nog fucking meen, der spil. Hvis der er, jeg går hen og slår nogen, de spil med en fucking stegepan, så flyver stegepan bare sådan 15 meter ved siden af.